Ja, vi er godt nok ikke mange i dag. Find jeres pladser, klokken er mange. Undskyld. Klokken var lidt i 5. Peter. Kom indenfor, velkommen til. I dag skal vi have en radioaktivitet, og det handler først og fremmest om alfastråling, betastråling og gammastråling. Hey, prøv lige at stoppe lidt. Det er fuldstændig som at gå i skole, det her. En ladning på 2+. Hold da op, det var godt, I har tid til at komme i dag. Jeg var altså på skole, da jeg hørte Peter. Ja, det kom altså til tiden. Hey pige, hvor har du været hen? Luban, det ser ud som om der mangler en telefon. Det må vist være din. Jamen, jeg tabte den til lettet, og den ligger i ris. Ligesom vi plejer, der skal laves en fysikrapport. Ja, Daphne. Peter, er du så mere ude for offer af alfapartikler, fordi du er skaldet? Hvorfor dit og hvorfor dat? Nej. Hey, drenge! Ud og holde pause! I wanna scream and shout and let it all out. Nej, better sidst, Jack, please. Afsted! Fuck! Der er numser alle steder, numser, hvor end jeg... Ej guys, jeg har lige kigget på Aula, der kommer ikke nogen lærer. Skal vi så ikke bare ud og spille rundbold? Skal du ikke med? Nej, jeg skal passe på Daphne. I'll be there for you, I will care for you. Jeg er ikke sovet i et år. Sofia, tag bolden. Jamen, jeg taber. Nu er det sommer i Danmark. Skal du ikke være med til at tage en isen, Peter? Okay. Sagde en stor mand, han var skaldet som en næ. Han... Anna har jo fødselsdag i dag. Hej Ulf. Velkommen. Hvor har du været? Jeg sover. For hun er så ung. En ramme. Sofie, jeg har fået så ondt i hovedet, efter hun sang, kan jeg lige få en tur. Ja, selvfølgelig. Hvad vil du have? Værsgo. Guten Morgen, 9. Juli. Uddannelse. Anders, was heißt es? Uddannelse. Afspillet. Bring immer wieder um die Schwimm. Hallo. Hallo. Hej Emilie, hvad laver du dog her? Jeg savner jer. Jeg kan bedre lide Nina Y end 8. klasserne. Jeres lektier til onsdag er følgende houseopgaven. Vi skal læse lidt om de tvej i starten, vi skal strikke, så skal I lære nogle nye ord, vi skal høre en tekst, vi skal læse lidt, og så skal I lige skrive en lille tekst, og I skal lige høre lidt mere, se en video, og læse lidt Martin, og så læse lidt mere. Men så er I også færdige. Når jeg dropper bomber. Katrine, det er kraftedeme for dårligt, at vi kan Vi ses, guys. Bye bye, boy bye. Vi ses! Nu er alle brækker på dig. Men de koster sådan 5.000. Ja, 300 kroner ikke billigere. Ja. Ikke noget, der er ægte ved mig, Oh my god. Jamen for helvede, men. I'm a savage. Classy. Hvad har du så lavet i weekenden? Jeg var over hos min kæreste, jeg havde taget blomster med. Til hende? Nej, til hendes mor. Man kan vel ikke høre for, at man har charme. Hvad har du så lavet? Ja, det kan jeg sgu ikke huske. Ha, grin det funny. Stjern på det gulv, det ikke se bare.
Now let me say I'm the biggest hater. I hate the way that you walk, the way that you talk. Guys, vi ser hernede i weekenden. Jeg vil se. Godt det selv med mine hænder. Altså, jeg vil nok ikke få noget mad. Jo. Please. Tak. I dag skal vi arbejde med ideologier. Er der nogen, der har set Amir og Lukman? Danser, og hun danser, og hun danser. Simon, kan du lige nævne mig de ideologier, vi arbejder med? Ja, jeg har skrevet ned på min computer, jeg finder den lige. Jeg har fundet den nu. Jeg kan godt nævne nogen. Liberalisme, konservatisme, socialisme, kommunisme, socialdemokratisme. Jeg giver ikke en fuck. Jeg giver... Ella, kan du uddybe, hvad socialliberalisme betyder? Hvad var det, vi havde om? Hej, Ninu. Vi skal have om carbonkredsløbet. Men hvad er carbon egentlig? Jamen, carbon, det er jo CO2, når det er bundet i organisk materiale. Det er så svært at være så god. Ja, faktisk, vi tager vores telefon. Jo, lad os gøre det. Kom. Nej, det må man altså ikke. Ej, vi gør det bare. Kom. Ej, what? Det er sidste skoledag!